Hej derude. Nu skal vi i gang med flere ugers træning her, og det skal vi sammen med lille Vilma her. Vilma er min egen hund. Hun er 9 måneder gammel, og hun er minus trænet. Det er meget mærkeligt at være hunden træner, og have en hund, der ikke er trænet. Men jeg har faktisk gået og ventet på det her. Ikke på corona, men jeg har gået og ventet på, at det er, at hun skal få den her alder, som gør, at hun er en ung hund. Hun er ikke valp. De stopper med at være valpe, når de er 6 måneder. Nu er hun 9 måneder, og hun er en ung hund. Og jeg har ventet på det her øjeblik, simpelthen for at kunne vise jer igennem mange videoer, igennem mange forskellige tricks, om at hvis I nu også har en hund, der bare har været life lalleglade hund, for det har hende været. Vi har jo mange andre hunde, som, hvor hun har set det her sammen med de andre, men jeg har aldrig trænet hende med det. Og det er simpelthen for, at jeg kunne komme i gang og vise jer, at bror, det kan I også gøre med jeres hund. Hvis jeg kan gøre det med min hund, så kan I også gøre det med jeres hund. Og husk, hun har ikke trænet. Det er rigtig, rigtig vigtigt. Det kan godt være, at det er hundetrænerens hund, men hun har ikke trænet. Og det gør bare en stor forskel, for så står jeg i samme båd som jer. Og det er det, der er sådan hele hensigten med det her. Godt, vi skal igennem 3 forskellige øvelser til at starte med. Der er 6 alt i alt. De 3 af dem laver vi i dag. Det er simpelthen for at have noget at switche imellem. Og de her 6 øvelser, vi laver, dem laver vi i 3 lag. Så kan I se, det er 18 øvelser. Men det er kun 6 øvelser, men i hver øvelse bliver lavet i 3 forskellige niveauer. Og de her niveauer, når vi siger det første, det er så det er jo indlæringen. Det er jo på de 6 øvelser. Indlæringen på de 6 øvelser, det er jo 6 øvelser. Men så kommer de 6 øvelser igen, og så går vi lige et spadestik dybere. Og i det spadestik, der begynder vi at putte stimuli på. Det kan være alt muligt. Det kan være en bold, det kan være en frisbee, det kan være andre hunde, det kan være noget, der bare er bevægelse. Altså en stimuli, hvor hunden vil automatisk, helt partout, reagere på det, og det er naturligt. Det skal den kunne håndtere, og så stadigvæk kunne lave øvelsen, som den lærte i indlæringen. Og så har vi den sidste, nummer 3, det tredje, det er state of mind. Det vil sige, at den er blevet så dygtig til det nu, til den her øvelse 1, 2, 3, 4, 5, 6, hvad det er for en egentlig træner, at den kan gøre det, fordi den godt ved, hvad det er. Den kan også gøre det næsten lige meget, hvad for en slags stimuli, du kommer med. Om det er det ene, eller andet, tredje eller fjerde. Der kommer nogen, der kommer en hund, der vil jeg gerne lege med. Ja, det er rigtigt. Men den skal komme hen i et stadie, der hedder... Okay, jeg kan godt se, hvad det er. Det kunne være fedt at lege med den der hund. Men jeg sidder lige og slapper af i det og spørger egentlig pænt. Er det en mulighed, jeg kan få lov at lege med Sofie derovre? Og så skal jeg jo kunne sige ja eller nej. Og nogle gange siger vi ja, og andre gange siger vi nej. Så det hele træningen går ud på. Den træningsform hedder RESOM. R-E-A-S-O-M. Det er Reward, Energy and State of Mind. Oversat til dansk. Beløn energien og hundens sindstilstand. Det er sådan set det, det handler om. Når vi skal i gang med træningen og lave de her 3 øvelser, som jeg lovede at lave jer i dag, til jer nu her, hej skat, sådan så I har noget at switche imellem. Et, vi skal bruge et halsbånd. Og så vil mange sætte sig ned og sige, jamen hvorfor et halsbånd, hvorfor ikke en sele for eksempel? Jo, men det er fordi, at der har du en forvild hund, og selen den sidder her ofte, så hasper du den jo på. Her på hunden, der på ryggen, fordi det er der selen sidder, hvor du gør det. Og så kan hunden dreje rundt og lave alle mulige ting. Og det skal den ikke kunne i første omgang. Det kan du godt senere. Men i indlæringen, der vil jeg bruge et halsbånd, klart. Der er mange hundetrænere, der siger, det må du ikke. Jamen prøv her. De andre, de trykker alle mulige andre steder. Så glem alt det der pjat, ikke? Og det er ikke noget med tryk. Vi arbejder ikke med tryk på den måde alligevel. Så det er jo fuldstændig ligegyldigt. Vi arbejder med løse snore. Vi arbejder med, at tryk avler modtryk, så det gider vi slet ikke arbejde i. Hvis jeg hiver i hunden, ja, så kommer hunden, fordi jeg er stærkere end den. Men der er ingen læring i det. Så glem alt det. Det er ikke det, det handler om. Nu har vi fået et halsbånd på her. Det er fint. Så har jeg en snor. For mit vedkommende, så kan I godt se, at den her haspe, den ser lidt anderledes ud end de fleste andre. Et, den er glat hele vejen rundt. Der er ikke en hel masse, der kan sidde fast i den. Det er bare nogen, jeg har købt nede i en forretning, du ved. Og så er det her en hestesnor. 2 meter lang. Bum. Sådan en traktor til en hest. Og så har jeg bare sat den her på i stedet for. Jeg elsker at arbejde med det her. Det har en tykkelse, hvor den kan ligge i hånden. Den er rund. Den er dejlig. Den er ikke tynd. Den er ikke, det går ikke rundt, når hvis det her nu skulle ske. Fordi der sker også fejl. Og det er jo fejl, når vi lærer af både os og hundene. Ikke? Men de her 3 øvelser, vi skal igennem i dag, det er et... Det er, sid pænt ved min side, og bare sid der, og bare vær der. Altså,
Det er den ene øvelse. Og hvorfor vil jeg gerne lave den øvelse, at der hunden skal sidde pænt ved siden af os? Det er jo fordi, hvis den ikke gider sidde der, hvis din hund ikke er i stand til og synes, det er pisse sjovt at sidde der, og det kan betale sig for den at sidde der. Tror du så, den gider gå en tur sammen med dig, uden at trække? Nej, det tror jeg heller ikke. Vel? Så skulle vi ikke starte for helt fra bunden af. Sid ved siden af mig, det kan betale sig. I kan se, hun sidder ikke ved siden af mig, hun sidder foran mig, fordi når jeg siger, at jeg ikke har trænet hende, så er det jo også lidt noget pjat, fordi selvfølgelig har vi da lavet det her, hvor hun har siddet nede foran, men vi har ikke lavet tricksene. Altså, vi har ikke lavet de der forskellige ting, der er. Så at sidde ved siden af mig er ikke en naturlig ting for hende. Det er at sidde foran og blive kælet, ikke? Og det er det, hun foretrækker. Men nu vil jeg lære hende noget andet. Den ene ting, det skal hun jo lære. Og det viser jeg lige om lidt. Når jeg går i gang med alle tre øvelser, så skal jeg nok forklare dem, ikke? Target, det er en nummer to øvelse, og det er simpelthen, at hunden den trykker på din hånd. Og det gør den per automatik, fordi den er nysgerrig. De fleste hunde, de vil gøre det, siger, hvad er det? Så trykker jeg på din hånd. Så klikker vi, jeg bruger den igen. Ikke som en klikker, du ved, med sådan her. Som klikkertræning. Det er overhovedet ikke sådan. Det er bare et klik med munden. Den har jeg også altid med mig, sjovt nok. Så den glemmer jeg ikke. Og så er der den sidste, det er øjekontakt. Det er altså, at hunden skal kunne kigge på dig, og så få en godbid for at kigge på dig. Så det er de tre ting, dem kan I switche imellem. Men det kan I sagtens gøre i dag, alle tre ting. Men skal vi ikke bare gå i gang? Nu kan jeg høre bunden derude, han kører, og hun kigger jo. Som det der med, at det er naturligt, når der sker noget, så kigger man jo, hvad er det? Nå, men til at starte med, så har vi jo, og skal også bruge godbidder selvfølgelig, skal jeg lige sige. Altså det er jo klart, jeg har en godbidtaske, et halsbånd, godbidder, og de er små. Jo mindre de er, jo bedre er det. Det er altså bare en, de bare lige skal have, og så komme videre, ikke? Og så den her snor. Så jeg tager egentlig bare lige og putter snoren på hunden, ned der, og kan I godt se, nu står hun jo forkert i forhold til øvelsen. Men det ved hun jo ikke noget om. Så det jeg gør, det er, at jeg tager egentlig og går en tur rundt om mig selv. Sådan her. Bare for at... Og så tager min hånd ned, kan I se det? Sådan bare lige, sådan. Så sidder hun der. Så skynder jeg mig lige, når jeg siger skynder. Så er det herinde af kameraet, at hun får for øje, meget øje på det. Kan I se, nu holder jeg hende lige. Kan I se det? Giver hende en godbid. Sådan der. Og nu holder jeg hende kort, så ikke at hun kan tage hovedet ned i jorden og snuse. Det var fordi, så ville hun snuse til den her. Hvad nu lige det? Ja, det er bare en snor. Og kan se, jeg holder sådan her flat, men tager lige og bremser med lillefingeren. Sådan der. Og så har jeg tommel og pege, hvor jeg har dem i. Ikke? Kan se, hvor hun går frem igen. Jeg holder bare, og der er det vigtigt, at I ikke gør sådan. Altså bevæger hånden. Men egentlig bare lige holder hende her. Kan se, den er løs. Det er jo ikke nær det, men den er jo kun løs sådan her. Det er altså et par centimeter. Og nu sidder hun og scanner. Så opdager hun den her lige om lidt. Fordi det der, det vil jeg gerne, det belønner jeg også. Kigger hun op, finder hun den der. Kan jeg se, det var allerede spadestik nummer to rent faktisk. Fordi indlæringen, det er at sidde ved siden af dig. Det kan kunne betale sig. Og når hun så kigger op på mig, der som i indlæringen, så får hun den her. Jeg viser hende den. Klikker og gør det sådan her. Jeg gør det altså ikke hurtigt, jeg gør det langsomt. Fordi det er med til at skabe tålmodigheden. Og lad mig sige det med det samme. Den, der har den længste tålmodighed, er den, der kommer længst med træningen. Slut, færdig. Og det gælder ikke kun hund. Det gælder alt. Og nu er jeg jo heldig, at jeg faktisk har stimulien med på, som traktoren derhenne. Hvis hun... Nu bliver hun ved at sidde og kigge, så siger hun. Nu kan hun godt få den. Det er fint. Sådan der. Hun er jo lige vågnet. Hun lå og sov derinde, ikke? Grunden til, at jeg vil de her tre steps ned, de her tre faser, det er, at jeg vil ikke bare have en hund, der... så skal jeg bare kigge på dig, og så fuck dig, så har jeg skrevet videre, lige snart jeg har fået min belønning. Det der er hun godt, det der. Kigger derhen. Det vil jeg også gerne belønne. Så nu kan I blive ved selvfølgelig at belønne hunden, for den sidder og kigger på dig. Det er fint. Og vi har den bare. Kan du se hun? Så siger hun, så rejser mig lige. Jeg har fået godbiden, så skrider jeg. Prøv at se, nu flytter hun sig. Så flytter jeg mig bare tilbage, i stedet for at kæmpe hen. Det er jo fordi, hun er vant til at sidde foran mig. Så nu holder jeg altså snoren, så ikke hun kan komme frem. Fuldstændig som om hun var bundet til en lygtepæl. Og det jeg gerne vil nu her, det er, at jeg tager godbiden her. Det er, lige snart hun kigger væk, så får hun den ned, altså under hagen. Ikke oppe fra, vel, men ned under hagen, for at stå og scanne. Og det synes jeg bare er fedt. Jeg vil gerne have, at de scanner. Kan du se, hun gør det igen. Altså det der, så drejer jeg mig bare. I stedet for at korrigere hende, så hun finder ud af, det er altså ikke det der, der giver. Det er først, når du sidder der. Nu tager jeg den lige rundt igen, ikke?
Den skal blive. Så hun lige får for at sidde det rigtige sted. Hun elsker at gå foran. Og det gør jeres måske også, ikke? Men det er det. Det var den første øvelse. Og til sidst, så skal hun jo... Jeg skal nok i morgen lave med stimuli alt det her. Lige nu laver vi bare indlæringen, ikke? Nu fik jeg bare lige en forsmag på stimuli, hvor at hun kunne kigge på det der. Det næste er, at nu smider jeg snoren. Sådan her. Lad hende være. Jeg vil gerne have hende til at sidde her foran mig. Der. Og så vil jeg gerne have, at hun vender rundt den anden vej. Lige nu siger hun, nej, det er jo fedt. Det der, det kan hun altså godt lide. Og det har vi gjort, hvor jeg egentlig bare altid har siddet hernede og gjort sådan her. Så det er jo altså en øvelse, hun kender. Men det er jo ikke en, som der er med i de her ting, vel? Så vi gerne vende hende rundt. Det gør hun så af sig selv. Jeg viser hende godbiden og siger, det er det her, vi arbejder for, skat. Nu tror hun får en. Jeg tager sådan et stykke fra hendes ansigt. Sådan et lille bitte stykke her fra hendes ansigt med min flade hånd. Og det er altså hende, der skal røre mig. Klikker. Klikker. Og klikker altså med munden bare, ikke? Så det vil sige, jeg er ved at gøre min hånd fantastisk. Det er target, det skal vi bruge fremadrettet. Sådan det er. Og nogle hunde, de åbner munden, når de gør det. Fordi, de tror, der er en godbid, ikke? Så det er altså target, det er nummer to. Og det skal vi også kunne gøre med stimuli. Jeg kan lige prøve, kan I se, bare det her, det er en stimuli i sig selv. Kan I se det? Og så lige slutte af med. Sådan der. Men det går vi videre med i morgen, de her tre øvelser, når det er med stimuli. Så har vi den sidste øvelse. Det er kontakten. Det er altså, hunden kan sidde foran dig. Den kan også sidde ved siden af dig. Men nu går hun hen og sætter sig i øvelse 1, kan I se det? Det har hun aldrig været god til, som I aldrig. Hun går altid ind foran. Så tak for det, lille skat. Og jeg skulle lige hilse dig og sige, at det er rigtig, rigtig godt vejr. Og I skal være rigtig glade for, at der ikke er lugt på video. Fordi de kører altså gylde ud nu. Og det kommer i den her retning, ikke? Nå, sådan er det. Jeg tager en godbid. Viser hende den. Det er den her, vi arbejder for, lille skat. Så tager jeg den herud. Hun kigger selvfølgelig efter den. Kigger tilbage på mig. Og får en anden godbid. Hun får altså ikke den her ude. Det er ikke den godbid, hun får. Den kan jeg bruge igen. Og hvis din hund så kigger tilbage, fordi du tager hånden ned her, så kan du bare starte med at tage to. Tag den ene på ryggen, den du gerne vil belønne med. Og så tager du den anden og siger. Der. Kan I se det? Altså belønner med den anden. Og jeg bemærker, at jeg gør det under hagen, fordi oftest hunde, hvis du gør sådan her og går ned, jamen, så skynder de sig op. Så derfor gør jeg det under hagen. Det er simpelthen for at holde fysiologisk hunden nede. Prøv at høre. Det var tre lynhurtige øvelser. Og den skal jeg jo også træne sammen med hende i dag, ligesom I skal. Så hun bliver bedre til i morgen. Så ikke at vi bare står der, kan man sige. Så det var de tre ud af de seks øvelser. Jeg kan godt røbe over for jer, at øvelse nummer 4, det er faktisk, at hunden skal følge efter dig uden at trække. Og det er det her med til. Øvelse 5, det er nejøvelse. Det er, hvad med det skat, gør det her i stedet for. Så nejet er et positivt nej, og den sidste, den bliver. Og kan du kombinere alle de her tre eller seks ting, og få det med i alle tre level ned. Og det tager, ja, tre uger, for at hunden den egentlig rigtig forstår det, og du selv forstår det. Så vil du sige, hvorfor har du ikke indkaldt? Nej, ikke nødvendigt. For jeg har bondet et bånd med min hund, der gør, at det er, at hunden vil altid komme på en indkald, for at kan betale sig. Så vi træner ikke indkald i en decideret øvelse. Det ligger helt. Det alle de sidegevinster, du får ud af alt det her. Det er super fedt. Men nu kan I selv træne. Jeg glæder mig til at se nogle af jeres videoer måske. Dem kan I også selv lægge op her på siden. Så glæder jeg mig til at se noget af jeres træning. Så rigtig god arbejdsløst derude. Vi ses igen i morgen. Og kom gerne med spørgsmål, hvis der er noget, I ikke forstår. Så skal vi nok hjælpe jer. Vi ses. Hvad så tøs? Hva?